Ja, Mathias, 4-0 over SønderjyskE her i Nordjyske Bank Arena her i eftermiddagen. Det var vel lige til at holde til? Ja, det var dejligt rart. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er bare dejligt at vinde, altså. Hvad er det, der gør udslaget, synes du? Vi scorer på de chancer, vi har, og det gør de ikke. Det er vel det lette svar. Ja, for de har mange chancer. Du stod fremragende i dag. Det kan vi jo ikke komme udenom. Fantastisk kamp, du leverer. Hvordan var det at komme ind og spille, og så levere sådan en kamp? Jamen, det var rart at få noget spilletid. Det er bare på en lidt ærgerlig bekostning af Galanske. Han lige er lidt skadet. Men han kommer forhåbentlig snart tilbage, og så kommer vi til at kæmpe om at spille igen. Ja, hvordan er det at holde motivationen, når du stod en del udenfor? Hvordan er det at have motivationen, og så komme ind og så levere så pragtig en indsats som i dag? Jamen, det bliver jeg jo nødt til. Jeg skal jo kæmpe for mine chancer herinde, når Galanske han står så godt, som han gør. Så det bliver jeg jo ligesom også nødt til. Men det gør vel også, at I bare bliver bedre og bedre hver for sig også? Det håber jeg da. Det var meningen med det hele. Mathias, vi ligger på førstepladsen, og ja, for Final Four, den er vel mere eller mindre sikker. Hvad er det for en sæson, vi har gang i heroppe? Det ved jeg ikke. Vi vinder nogle kampe. Det er rart at prøve. Sammen med Final Four. Jeg ved ikke helt, om vi er sikre endnu. Jeg har ikke lige kigget på tallene så meget, men det kunne da være sjovt at prøve. Det har jeg ikke prøvet før. Det er i hvert fald tæt på, kan jeg se dig. Men Mathias, tillykke med sejren. Ind og hilse skutteren, og så er der vist et par fridage i vente. Ja, vi har 2 fridage, så det er dejligt. Tillykke med. Tak.